Daniel. Lige nu står jeg på Hamburg HBF station. Og i dag skal jeg tage toget til Lugano. Toget skal køre hele natten, så ja. Her bag mig står mig ITA4-tum, tror jeg. Men så venter jeg på toget, og toget kommer om en halv time her. Og den spor, som den står her. Ikke den tog, men den næste tog. Frankfurt? We drive to Italy. Oh. Thank you.
Basel. Frankfurt Hamburg. Lige nu står jeg på Frankfurt. Klokken er 1 i morgen. Det var lange 4 timer tur. Men nu står vi her på det næste tog, som kommer om 1 time. Jeg besluttede, at jeg ville gerne gå rundt på hele Frankfurt byen. Det bliver lidt kedeligt her på stationen at vente. Ja, lige når jeg lige udenfor på stationen. Om en time har jeg tog, så jeg har nok tid. Mit Fuß dahin und sagen die Leute, die sollen aufsteigen und steh auf und ein bisschen Platz für andere Leute machen. Anyway.